En kort introduktion til psykologien bag optimale oplevelser. Forestil dig at være så fokuseret på en aktivitet, at du mister tidsfornemmelsen, dine bekymringer forsvinder, og du føler en fornemmelse af ren glæde og fuldendelse. Her er et par eksempler. Optimale oplevelser, også kendt som flow, besidder enorm kraft. Flow opstår, når vi er fuldt fordybet i en aktivitet, hvor vores færdigheder stemmer overens med de udfordringer, vi står overfor. Se figur 1, Flow-kanalen. Ideelt set stræber vi efter at forblive tæt på den kanal gennem hele vores liv og opnår en tilstand af dybt engagement, hvor en aktivitet bliver altomsluttende. Med en passiv tankegang dominerer vores nervesystem alle vores handlinger for først og fremmest at holde os i live. Når vi forfølger mål eller flygter fra fare og frygt, forbereder vores nervesystem os på fysiske aktiviteter eller mentale kampe, som kan være reelle eller fabricerede. Mål baseret på selvreflektion, ambition og overbevisninger har potentiale for succes, lykke og flow. Optimale oplevelser er bygget på vores forståelse og evner til at påvirke vores 2 nervesystemer. Det limbiske nervesystem, LNS, som er en gruppe af strukturer i hjernen, der er ansvarlige for vores følelser og overbevisninger, og det autonome nervesystem, ANS. Se figur 2 og 3. Det autonome nervesystem består af 2 hovedgrene. 1. Det parasympatiske nervesystem, ansvarlig for hvile og fordøj, responsen, og TO, det sympatiske nervesystem, som er ansvarligt for den fysiske kamp- eller flugtrespons. I løbet af barndommen udvikler det instinktive selv sig, og det du holder af er mad, belønninger og sikkerhed. Dit liv er domineret af det autonome nervesystem, familieværdier, uddannelse og samfundsnormer. Fra ungdomsårene ind til de tidlige 20'erne udvikler det sociale selv sig, og vi fokuserer mest på at få belønninger og anerkendelse fra vores jævnaldrende. Ved midten af 20'erne er ANS og LNS modnede til det punkt, hvor vi kan kontrollere, hvad der sker i bevidstheden og ændre overbevisninger, der er arvet fra familie og samfund. Begge grene af det autonome nervesystem udvikler sig hurtigt de første 5 leveår. Kamp eller flugt, grenen, udvikler sig senere, primært via fysisk aktivitet og udfordringer i forbindelse med jagt. Det autonome nervesystem påvirker vores liv i 4 zoner. Se figur 4,
Zone 1 og 2 er påvirket af den parasympatiske gren af ANS, som foretrækker afslapning og nydelse og en passiv tankegang. Zone 1. Selvtilfredsstillelse, ro og hvile. Zone 2. Selvforagt. I denne zone er vores tankegang passiv, og negativitet fører til kedsomhed, apati og lavt selvværd. Zone 3 og 4 er domineret af den sympatiske gren af ANS, som reagerer på frygt og stress. Zone 3. Selvorkestreret. Vi er overvældet af stress og kravene fra arbejde, familie og sociale forpligtelser. Mål i denne zone er ofte drevet af forskellige former for ambition. Zone 4. Selvinspireret. Her er det sympatiske nervesystem engageret på en positiv måde, der endda neutraliserer normale stressresponser, når vi forfølger udfordrende mål. Overgangen fra zone 3 til zone 4 sker ofte i løbet af vores turbulente 30'ere og 40'ere, når vi danner det rationelle selv. Dette er en periode med selvreflektion, hvor vi stræber efter at tilpasse vores mål til vores autentiske selv. Ved at dyrke selvbevidsthed og omfavne udfordringer, kan vi muliggøre flere oplevelser i flow-kanalen. I zone 4 når en person mål baseret på individuelle anstrengelser og kreativitet, og er i stand til at opretholde orden i bevidstheden, øjeblik for øjeblik. Engagement i et mål og de regler, det indebærer, er meget lettere, når valgene er få og klare. For nylig har automatisering imidlertid reduceret efterspørgslen efter fysisk arbejde, hvilket har resulteret i et fald i det fysiske velvære i samfundet, der nu påvirker hele 65% af befolkningen. For virkelig at trives, bør vores personlige mål stemme overens med vores medfødte styrker, vores unikke blanding af karakter, disposition og principel temperament. Hælder vi mod at have en håndværker, vægter, idealist eller rationel personlighed. Omkring 18-årsalderen, når vi konsoliderer vores sociale identitet, begynder vi at etablere et livstema, der former vores karriere og personlige ambitioner. Autentiske livstemaer opstår, når vi også tilpasser vores passioner, så de giver økonomisk stabilitet, zone 3. Ved at forstå samspillet mellem vores indre drivkræfter og ydre pres, kan vi navigere i livets kompleksitet og designe en vej, der prioriterer optimale oplevelser. 2 yderligere videoer på min YouTube-kanal giver en omfattende forståelse af psykologien bag optimale oplevelser. 1. Flydende livstemaer. Og 2. Omfang, kompleksitet, konklusionen. Det følgende fanger effektivt essensen af disse videoer. Livsflow opstår ved at styre skæringspunktet mellem udfordringer og færdigheder. Vi har nu en forståelse af vores nervesystemer, som introduceret i denne video, og i hvilken grad de styrer størstedelen af vores handlinger fra barndommen. Når vi modnes, skal vi lære at opnå beherskelse af vores bevidsthed for at forhindre træthed, frygt og tvivl i at dominere. Vi skal konsekvent praktisere det, vi ved i teorien, før det bliver viden i vores samvittighed. At kontrollere bevidsthedens kompleksitet er ikke blot at have intelligens eller kognitive færdigheder. Det kræver engagement i følelser, vilje, inspiration og disciplin. Det er ikke nok at vide, hvordan man gør det. Man skal gøre det med fokus og beslutsomhed. Livets form og indhold afhænger af, hvordan opmærksomhed og disciplin anvendes på valg. Forskellige realiteter vil opstå afhængigt af, hvordan fokus og intentioner gøres sammenhængende for at opnå et mål. Så længe nydelse følger stykkevis fra aktiviteter, der ikke er forbundet med hinanden på en meningsfuld måde, er man stadig sårbar over for bevidsthedens kaos og vandrer formålsløst i vores nervesystems 4 zoner. Efter flow-oplevelser er organiseringen af selvet mere kompleks, end det havde været før, således at selvet kan siges at vokse. Bevidsthedens kompleksitet fabrikerer inspirationer, tvivl eller frygt. Hvis du er inspireret, tro og besidder disciplin,
vil dit potentiale udvikle sig og vokse. Hvis passiv, vil frygt og stress blomstre og vare ved, at omfavne bevidsthedens kompleksitet er grundlaget for flow-kanalen,